det er godt, vi har dig med også. Ja. Så kommer der endelig gavn af alt det der muskeltræning. Gavn alle mulige steder. Hvad skal vi da give os til? Vi kunne fælde juletræ. Vi kunne gå rundt hjemme indenfor i gummistøvler. Ja. Det bliver absolut ingenting. Kom så, Måne. Kom nu, Måne. Skal du afløse med Gris. Jo, der sker der noget. Kom med mok. det godt, Olle? Der er fremdrift. Hvad på tomtonen? Eller den anden sammen? Så hårdt. Det er god træning. Det her det er egentlig også meget skønt. Altså, der sker noget. Det sker. Men jeg kan godt lide, når der er meget luft imellem. Det er det. Hvad er det? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Simpelthen. Hvor vi gemmer hen? Ude på Rov. Gået i proces. Skal vi have en skavle? Emma, vi har fundet træ i det fælde. Og Rasmus? Så kommer du her. Hvor langt kom du? Nej, der er næsten igen. Hvem tror du, vi skal lande noget særligt? Jeg skal tage resten. Ja, du skal tage resten. Jeg skal ikke tage æren her. Du skal til løs. Kom nu, Modi. Så lige tage det sidste stykke sådan over. Din mor, hun står klar. Jeg vil gerne gøre det. I to. Du skal ikke, du skal bruge armene. Så gør jeg det. Skal vi bruge to? Nej, ja, så gør du det. Må jeg tage lige sammen med på en lille løsrum? Okay. Ja. Den anden hånd. Det er min vand, skal du have lånt? Det ved jeg ikke. Nej, så vi må ikke gøre noget, nu er vi så langt. Inden fra bænken. Så er det dig, Modi. Vil du have? Kan du tage det sidste? Det kunne da ikke lide. Det er ude. Bladene er væk. Jeg er næsten. Yes! Yeah! Det blev skævt. Jeg har ondt mange steder. Jeg var også med. To.